lort, og hjernen går i sort. Hvad er det for en norm med sådan en uniform? Jeg knokler i en parodi på en fortærsket fantasi. Jeg tager nylonstrømper på. Jeg tager en hvid kittel på. Jeg ser ned af mig selv. Min kittel er for kort. Når man har PMS, er man jo bare skidesur, ja. Og nej, min kittel ligner overhovedet ikke en burka. Men fuck nu af for olala, jeg har kommunister i lysthuset, ha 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 ha, og drømmer om en klasseløs intelligentia. Min kittel er for kort, og det er noget lort. For jeg er feministisk, og kitlen er sexistisk. Min kittel er for kort, og det er noget lort. For jeg er feministisk, og kitlen er sexistisk. Når jeg optræder